irriterende. Lærerne kan også skælde ud, men det er for vores egen skyld. Det er en lille skole, hvad en elev skal gøre. De to vigtigste fag er dansk og matematik. Lærerne skal ud for vores egen skyld. Flot. Mobning, timer, morgensang, venner, landskov, friskole. Mobning i frikvarteret er det ikke sjovt at blive kaldet, men det er heldigt, at der er en overvej. Timer. I gode timer er der ikke så mange af. I dansk og matematik er der mange af. Morgensang. I morgensangslokalet synger vi sange og beder til Gud. Venner. En ven er så i en ven. Jeg har også dig, når vi er til alle mennesker. Landskov Friskole er en god skole, man lærer meget, og alle er venner. På vores skole er 5. klasse og 2. klasse i gamle bygninger. Og 3., 4., 5. og 6. klasse er i samme bygning. Og 7., 8. og 9. klasse er i samme bygning. Kalder vi på Aarhus. I frikvartererne leger vi sjove lege, og nogle gange leger vi kroneskyld, og det er sjovt. Frikvarter. Ibra laver vi sjove lege sammen med dig. Vi er født i